Ivan, hvorfor kan de ikke bare få lov til at spise de æbler? Fordi det er Adams æbler, han vil gerne bage en kage til os. Kraft, helvede ham, der han kan ikke få noget bag. Ej, det ved vi jo ingenting om. Og hvis Adam han går rundt med en lille drøm i maven om at bage en kage til os, så synes jeg ærligt talt, det er vores opgave at støtte ham. Jeg kan da se på det, han ikke kan bage så meget som den bolle. Og din kæft, du. Jeg kan da se på det. Pas sgu da. Ja, du kan røve. Hvad fanden ved du om det, din lille perkerlort? Det er godt, Adam. En rigtig indstilling. Sådan en indstilling kommer der nemlig kage ud af. Nu kommer der altså flere.